Fred Andersen VVS er jo et VVS-firma, og vi beskæftiger omkring 20 montører. Vi har både blikkenslager, som laver zink og kobber, og vi har folk, der kører rundt og reparerer vandhaner, og vi laver nybyg, og vi laver renoveringer, totalentrepriser. Når vi renoverer som en totalentreprise, så har vi alle håndværkerne at styre arbejdet fra start til slut. Og så har vi en fin butik også, som fungerer både som showroom og butik, men også hvor der kommer privat ind og kan købe en vandhane, hvis de skal bruge det, eller en reservedel, hvor de kan få inspiration, og vi kan hjælpe dem med og hvis de er interesseret i det, og skal lave badeværelser, indrette badeværelserne og lave tegningsforslag til dem. Jeg tror, vi har handlet biler ved Poul Rasmussen gennem de sidste 3 år. Og det startede selvfølgelig med en enkelt bil, vi prøvede at købe der, men så fik vi en god service der og været rigtig glade for det, og så har vi købt resten af bilerne der også. Jamen, det er jo dejligt at have en bil, man er glad ved at køre i, og det er jo sådan ligesom hverdagen, den går bedre. Vi har altid montøren med ind over, og han er også med til at vælge den. Vi spørger til montørerne, hvad de kunne tænke sig af størrelser, for det kan variere forskelligt fra montør til montør, alt efter hvor de arbejder henne. Hvis der er nogen, der arbejder næsten kun inde i midtbyen, er de selvfølgelig interesseret i en bil, der er lidt mindre, så den er let at parkere, det er let at komme rundt. Der er nogen, som har brug for en bil, der er større, hvor de kan stå op i. Så får man jo ligesom man gerne vil have, og man selv synes, at den er bedst indrettet. Det er jo dejligt, at man selv kan være med til at bestemme det. Det foregår sådan, at så sætter vi os over til Citroën, og så snakker vi om, hvad der er behov for i den her bil her, af reoler bagi og kasser, beklædning, og skal der være lys i den. Og også for en montør er det vigtigt, hvordan det er inde i kabinen. Han vil gerne have, hvis der er en, der gerne vil have et bord, hvor han kan, et lille bord på passagersædet, hvor han kan sidde med hans papirer. Vi går meget op i, at designet og layoutet på bilen er præcis som vi gerne vil have det. Så vi bruger dem som reklamesøjle i sig selv. Jeg bruger den i 8 timer hver dag. Fuld arbejdstid. Man kører meget inden for mit fag. Det bliver til mange kilometer, sådan i løbet af en uge. For os var prisen på ikke det altafgørende. Det, der var det altafgørende for os, det var den personlige kontakt. Og dermed, det mener jeg, tillid til der, hvor vi køber bilerne igennem og service. Nogle gange så kan man fylde hele bilen op med baderumsmøbler. Og så er det jo rart, at man kan have det hele med på en gang. Det betyder rigtig meget. Det betyder, at det, man budgetterer med, det også skal holde, fordi der ikke kommer alle mulige uforudsete udgifter til ting som for eksempel bilerne.